De der bomber der, dem havde jeg. Jeg havde også den der klokken 12 raket bare i 4 tommer. Den der og den her havde jeg også. Den der havde jeg, og den her havde jeg, og den der havde jeg. Den der havde jeg. To gange den der. Og en af den her pakke. Og det var det hele, jeg havde for den her gang. Hej hej.